Vi prøver lige at teste den dårlige gryde først. Vi starter med en gryde her. Skruer op på 9. Fylder lidt vand på. Jeg kan mærke til, at nu kører den på 9. Prøv at kigge over på amperemeteret og se, den kører med 4,8 ampere. Nu prøver vi at skifte gryde til en god gryde. Samme størrelse bund. Stadigvæk trin 9. Og vi prøver at kigge på amperen. Og der har vi et strømforbrug på 9,5. Dobbelt så meget som den anden. Gryderne er lige store i bunden, som vi kan se. Det der også sker, når vi kører med en lille gryde på samme side og sætter en stor gryde og starter den store gryde på trin 9, ser vi, at gryderne kun trækker 10 ampere til sammen. Hvis vi sætter den gode gryde på igen, sammen med den store, er der gang i gryden igen, og vi er oppe på 15,8 ampere. Gryden er en ganske pæn i bunden, der er ikke noget, men det er en aluminiumsgryde med ikke ret meget stål. Og med den anden er en tyk bundgryde, mindre i diameteren, men alligevel en meget bedre metalgryde.